Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sandal fra Angulus. Her er vi fat i en super lækker model, lavet i skind, hvor den har sådan et sølvskær over sig. Skinden er præget, så det ligner slangeskind, og det har de her lidt forskellige farvekombinationer. Den er lavet lige til at stikke ind. To brede remme, der går hen over bristen, så den har altså et rigtig godt hold på foden. Sålen indvendig er lavet i ruskin, og den er formet efter foden med svangestøtte og støtte på ydersiden og formen hernede ved tæerne, så den er rigtig lækker at have på. Skin inde bag ved remmene, og så sandalen bygget op på en korkbund. Og kork er jo et naturmateriale, der kun bliver blødere med tiden. Rågummi nedunder, som man kender fra Angulus, blød og fleksibel. Har lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.